Den her mobil, den skal jeg beholde i hele 3 år. Hun bliver pisse som fugerne, vi har allerede fået risapost. Derfor skubber man aldrig til mig. Hov, jeg glæder lige. Mand, er ligesom blevet sådan totalt hardcore bryder, eller hvad? Glæd! Hvad laver du? Åh gud, der er du. Dit halsbånd. Må det... stød din tunge, mand. Nej, dit halsbånd. Hvordan får mit? Mit, det sidder rigtig nok. Nu gør det. Åh gud, hvad er det her? Yeah! Mig og Emil på opdagelse. Hey, du er nederen nu. Du er 5. Ej, ved du hvad, jeg savner, man klistermærker på ens papir, når man klarer det godt i skolen. Savner du ikke også det? Hvad? Hallo, savner du ikke at få klistermærker på papirerne, når man har klaret det godt? En stjerne, eller en hjerte, eller en eller anden detalj overladet smiley? Jeg har fået en, og det var en blomst. Det siger lidt om, hvordan du klarer dig i skolen, Emil. Hvad? Bare lige så ved du. Jeg optager stadig. Fuck dig, mand! Nu skal din mobil bare ridses. Nej, for min mor til at se den her video. Det er nok, jeg må gøre. Jeg nok vende mine hænder på ryggen. Det handler om cola. Læg det på. Cola. Han kan have det utroligt meget i den der taske. Cola! Det lyder ret. Så tror jeg bare noget med en cola, mand. Det er ret svært at optage, mens jeg drikker cola, så det dropper lige, ikke? Ja, det var lige min armbevægelse, da jeg skulle drikke cola. Sådan ser det ud fra enden. Det er så mig, der danser som en idiot. Kan man noget fedt musik? Hvor er vi nederen? Woo! Så det her, hvor man bare lige skal lave det der, ikke? Vi er ikke ved Skiltvej. Oh yeah! Styr dig! Nu er du lige på vers. Der skal vi over! Oh yeah! Hvad gjorde du til sin podcast? Det er helt vildt. Ikke på video! Så når vi kommer tilbage, så kan vi se, hvor sjovt det hedder. Cola! Nej, hvad gjorde sådan ser det ud, når man drikker en cola. Og nej, det gør vi ikke af hensyn til min mobil. Så skal vi lige tørre kameraet. Vi var i Roskilde i dag, by the way. Og det gør sådan en lille sej. Fatima for the win! Men jeg fik kun sølv 630 kroner. Det er kun 800 kroner. Ja, ved du hvad, du fik kun 400 kroner, men resten dem havde du ligesom selv. Du snød din mor. Prøv at se, der er en eller anden, der smider et eller andet totalt klamt i skraldespanden. Han smider ham der i skraldespanden. Lad være med at spytte på vejen, mand. Det må du først gøre, når vi kommer derover til. Mit kamera er smadret igen. Hvorfor kan man gå til sort, når jeg bruger regnbuefarve? Grøn nejlak. Spyt! Hvor er vi nede? Lækkerhage.dk. Hey, skulle du ikke have der trøje på i kirke i morgen? By the way. Totalt kristen menneske, ikke? Og så min ryg. Hvis du gad stå stille, totalt kristen menneske, ikke? Fakta! Håber der fakta. Så er vi nede. Brobækkelsgade. Brobække? Hvad? Nej, der står godt nok Brobæksgaden. Det er en mindre detalje, ikke? Vi har zoomet ind. Vi må hellere lige zoome ud igen. Det er bedre. Der ligger en biograf. Fuck, du er hurtig. By the way.
Den er fake. By the way, biograf. Hvor er vi nede? For at være ærlig, jeg har ingen anelse. Jeg bor her ikke. Hop, dreng. Helt derovre. Sådan lidt der. Det er her, hvor jeg normalt tænker ad. Jeg er lalleglad. Jombanevej. På et eller andet tidspunkt ikke, så er vi nødt til at lave en part 2, det ved du godt, ikke? Og cola! Gider vi lægge det her på YouTube egentlig? Ja! Hvad? Lige før vi også skulle tage video, mens vi var i Fatima. Det gør vi næste gang. Coca-Cola. Sporty. Skal du have noget cola? Jeg er totalt sporty, ikke? Der står port, og der står chicken. Nej, ikke på min task! Jeg har aldrig fået. Og hvis man zoomer her, kan man så se de sodavand, vi drak i dag. Oh my god, der er nogen, der fjerner vores sodavandsflasker. Eller dåser. Der ligger en der. Ja! Det er min. Det er min. Hey, du kan huske at smadre min i den der, ikke? Efter jeg drak sodavand. Hvor er Emils? Rand hund. Skal vi følge efter dem? Prøv at se, jeg gør din hårfarve. Det er lidt happy. Det er grimt. De der sko er grimme. Den der oldefar er grim. Plathumor.dk. Løbesko 500 kroner. Så hvad er det dyrt? En ting! Okay, nu skal jeg have noget jord. Skum jord. Og nu nævner vi slet ikke en ting på det. Det lyder som en glaskop. Sådan er der en glaskop. Det er ikke godt. Skal du have taget skum jord med? Ja, jeg skal jord. Sikker på, at du kan lide? Nej. Det var en 10, ikke? Jo. Det står lige der. Rundtallen der. Mig, der bliver. Desværre. Ja. Og en 20, ja. Den nakker hans jordbær. Men han har lige cola. Her. Jeg vil lige prøve noget. Når du Sæt den fast. er totalt skumjordbær. Kan du ikke se det? Oh yeah, der var et lille dyber. Den har en skumjordbærholder. Du ved ikke, hvis du taber den, så griner. Ups. Wii! Krone. Wii! Nej, han siger Og du siger, at jeg er ligesom en elefant i en glasbutik. Hvad var det selv? Her ser vi så en nyere race af elefant, kaldet en Emil. Hvorfor? Hvorfor går vi hen? Pas. Åh gud, jeg var lygtepæl! Altså, hvad med at sukker i? Rundt op hele min mund, efter jeg har taget den her bid. Toppen med skumjordbærne. Kan I se toppen med skumjordbærne? Super. Lækker. De smager af samme procession. Det er det
også. Og de har bygget Candy Crush. Nej, de er bygget af en eller anden form for et eller andet. Det er samme pres. Jeg skår her. Det er samme pres i Candy Crush. Nej, det er ikke. Ja. Jo, det er. Hallo, jeg er Okay, vi laver en afstemning. Er det der sammenpresset Candy Floss? Nej, bare svar nej, okay? Okay. Er det der Mentos? Plat humor. Lykke! Det er appelsiner, dine jo. Kan du ikke se, de er ligesom mindre end min finger. Og appelsiner er de store af dem, tror jeg. Er det ikke? Der er nok af, hvis det har appelsiner til mangoer. Ja, ved du, jeg tror faktisk, det er æbler. Idiot, der ikke kan kende forskel på mango. Æble. Boing, boing, boing. Som en lille G. Der er en elefant, der har et træ på ryggen. Der er bil. Vi må ikke fange nummerplader. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg synes altid, at den der hund, den er ret sej. Hende der hund er ret sej. Hun er bare grim. Dem der, de er ret sej. De er bare grimme. Dem der. Man kan se den bedre på filmen, man kan på den i virkeligheden. Også grim. Hende der. Pæn make-up. Grim. Hund. Grim make-up. Grim fingre.